Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Billedbladet møder Mie Skov og Mads Vad, netop som de kommer ud fra træningslokalet. Hej, Mads og Mie. Hej, Helle. Det ser dejligt ud. I kommer lige fra træning. Hvordan går det? Fremad, synes jeg. Det er delt med hårdt, og du har også været lidt sur. Jeg har faktisk været lidt sur på mig her de sidste par dage. Ja, jeg har været lidt hård. Ja. Men det er godt for mig, fordi det skal heller ikke være for nemt, og jeg skal ikke have lov at stoppe, bare fordi det bliver hårdt og sådan noget. Så det er godt, Mads, men det har været lidt sur for mig. Ja. Men er det også sjovt? Det er smadret sjovt. Vi har en fest, og vi griner og har det sjovt, samtidig med det er hårdt. Det er jo sjovt. Det er rigtig sjovt. Mads, når du kigger på den udvikling, der er sket med Mie, siden I startede med at træne, hvad er så den største forandring? Jamen altså, jeg vil sige, sådan den første træning, vi havde sammen, der kom Mie jo sådan i hendes baggy jeans og sådan helt afslappet hiphop-agtig, sådan som hun jo er, sådan meget drengedagtig. Og nu er hun sådan ligesom ved at udvikle sig til sådan en rigtig dansepige. Ja. Jeg tror slet ikke, jeg skulle sige det ord. Men det er sådan ved at komme i hvert fald. Altså, så man kan sige, de der grænser, som Mie hun hele tiden overskrider, det er jo virkelig, virkelig sindssygt. Det er virkelig respekt for. Mie, hvordan synes du, Mads er som træner? Han er en hård og retfærdig træner. Og han er også lidt sur en gang imellem. Men det har han også lov til at være, for jeg har virkelig været dårlig til at starte med. Men det bliver bedre og bedre. Og jeg har virkelig tænkt mig at knokle hele vejen, og jeg vil så gerne nå hele vejen. Virkelig. Ved du hvad, jeg synes også, at selvom jeg træner det hårdt, så siger du bare ja hele tiden, når du træner og træner og træner. Så jeg tænkte faktisk på i dag, at jeg vil så tænker jeg, at jeg vil have købt en buket blomster og sådan noget. Men så tænker jeg, hvad køber fandme ikke blomster til dig? Nej. Vel? Så derfor så tænker jeg, at du skal have en lille belønning i dag. Ja, nu har du ikke fundet på et eller andet mærkeligt, vel? Nej, jeg kender dig så godt nu, at det du bliver allergladest for, det er, hvis vi tager ned og køber noget kokosis. Yes! Ikke? Jo! Ja, så nu synes jeg bare, at vi skulle tage og komme væk herfra. Nu har vi trænet i 4 timer, og så tager vi ned og spiser kokosis. Det ved jeg ikke. Ikke? Og så gør vi det. Godt arbejde! Tak. Også lidt hasselnød is, ikke? Også hasselnød, jo. Og vanilje. Ja, jeg vil have stress til. Hvor mange kugler får jeg? Alle de kugler, du har lyst til. Alle, jeg kan spise. Ja. Du ved godt, jeg kan spise mange. Ja. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.